jeg er interesseret i at komme på det her kursus her for at videreuddanne mig og få nogle flere kompetencer. Og have lidt mere ved om de ting, jeg egentlig går og gør i min hverdag. Vi har i blokforeningen og i belægningsgruppen under Dansk Beton valgt at få lavet den uddannelse på baggrund af, at uddannelsen har ikke været eksisterende, eller har været lidt sidemandsoplæring, for at vi kan få rekrutteret nogle nye medarbejdere og få dygtiggjort de medarbejdere, vi har i forvejen. Det har været dejligt at være afsted her og ligesom kunne lære lidt om, hvordan tingene de fungerer og hvordan det større mening med tingene. Og så er der muligheder for, at når der kommer nye ind på fabrikken, der skal måske have lidt oplæring, at jeg bedre kan forklare mig med det. Og give dem en dybere baggrund på, hvorfor maskinen gør, som den gør. Jeg vil også give ros på kursus i de her 3 dage, vi har haft, at vi ligesom har kunnet delt op mellem teori og praksis. Ligesom vi har taget en time ind på tavlen, og så er vi kommet ud og så egentlig stået og gjort det, vi lige så lige har snakket om. Det synes jeg, så giver det meget bedre mening, det vi lige har snakket om ind på tavlen. Så det er jeg rigtig glad for.